Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har syet denne her smarte flis bluse. Det her det er sådan en uldflis, og det er jo tit sådan en lidt kraftig sag. Men jeg ville så gerne have lynlåslommer i, så når jeg er ude og går tur, og min mobiltelefon ikke springer ud af lommen. Og denne her lynlåslomme har jeg lavet på en måde, så det fylder så lidt som muligt, så det ikke bliver tykt og buflet, når det nu er i sådan en uldflis. Og det vil jeg vise jer nu, hvordan man gør. For at lave en lomme her i sidesømmen, så forbereder jeg mit forstykke med at lave placeringen af lommen. Hvor højt skal lommen sidde op? Og jeg har en lynlås på 15 cm. Det er meget passende til sådan en lommeindgang. Så jeg lægger sådan min hånd på og fornemmer, jamen, hvor skal lommeposen gå til? Den må jo selvfølgelig ikke tit ud for neden. Og så markerer jeg med den her lynlås 15 cm. Der har jeg klippet et hak og et hak lige ud for lynlåsens størrelse. Så har jeg klippet en lommepose, og den har jeg også klippet ud fra størrelsen på min hånd. Så jeg lægger simpelthen min hånd på, så skal den være minimum de 15 cm plus 1,5 cm i hver side på grund af lynlåsen. Og så klipper jeg udenom, så jeg har god plads til min hånd. Det kunne også være, det var min telefonstørrelse, der skulle afgøre, hvor stor min lomme skal være. Den har jeg så lige forberedt ved at overlokke rundt i kanten. Men jeg har altså kun én lommepose til én lomme. Denne her sidesøm har sådan lidt taljering. Og derfor så lægger jeg simpelthen sidesømmen oven på lommeposen, så jeg får klippet den samme linje. Og jeg markerer også lige hakkene her på lommeposen. Sådan her. Og nu skal jeg så starte med at lave det indhak, hvor lynlåsen skal sidde. Og det skal foregå her i forstykket. Og der har jeg taget et stykke fliseline. Det er en fliseline G740, som er en vævet fliseline. Og det er vigtigt, at den er vævet, for den er fast både på længden og på bredden. Og den skal jeg så lægge her ud for min hakker. Jeg har mit hak her. Og jeg har mit hak her. Så jeg dækker de to hakker, og jeg skal have limprikkerne opad. Så nu har jeg retten opad på mit forstykke, og jeg har fliselinen lagt på, så jeg har dækket mine hakker til lynlåsen, og limen vender opad. Så jeg skal simpelthen sy på limsiden af fliselinen. Og jeg syr bare med en ganske almindelig lige ud 2,5 mm stænglængde. Og så syr jeg ind her, hvor jeg har mit hak. Der starter jeg, fordi det er det, der er bunden af min lynlås. Og så syr jeg vinkelret ind, og jeg syr cirka 1,5 til 2 cm, lidt afhængig af, hvor grov ens lynlås er. Sådan her. Så hvis man har nogle kraftige tænder, så skal man ind på 2 cm. Og så vender jeg vinkelret her, jeg bruger at holde med nålen nede. Og så skal jeg sy op til mit andet hak her. Og jeg har mit hak her. Stopper med nålen nede og kører ud til mit hak. Så nu har jeg sådan en fin retankel ind her, og så skal jeg have klippet ind til hjørnerne. Jeg skal klippe helt ned til hjørnerne her. Og det er altså vigtigt, at man får vendt i de hjørner uden nogle fortrydelsesting. Ikke noget med, at man er kommet lidt for langt, og så bakker man lidt tilbage. Det skal være et helt rent vinkel her. Sådan her. Så nu har jeg klippet op. Og i og med, at jeg nu har næsten 2 cm sømmerum her, så klipper jeg lige mit sømmerum lidt ned til 1 cm. Der er ingen grund til, at det sidder og fylder. De små trekanter, de ryger også lige her. Og så skal jeg en tur hen til strygejernet. Så nu har jeg min fliseline
med limen, den peger opad her, den skal jeg så have presset rundt og om på bagsiden. Så jeg vender lige rundt her. Så jeg trækker simpelthen fliselinen rundt. Og jeg trækker den så meget rundt, at jeg lige kan ane, mit stof det ruller med rundt, så man ikke kommer til at se fliselinen fra forsiden. Og så stryger jeg simpelthen fliselinen fast nu, fordi nu vender limen jo ned mod mit forstykke, rangsiden af forstykket. Og den får lige de der 10-12 sekunder med et, jeg trykker ret hårdt, der er ingen damp. Men tryk og tid er vigtigt for at få fliselinen til at bide fast. Og så har jeg nu, det jeg kalder det for en brevsprække, men jeg har altså indhakket her ind og ned og ud. Og det er jo så her, vi nu skal have placeret vores lynlås. Så den skal vi have herinde under. Så har jeg lynlåsen placeret under min brevsprække, og fliselinen sidder heromme bagpå. Og nu skal jeg så have syet en stikning ind, hen og ud, hvor jeg får fat i min lynlås. Så jeg sørger for, at lynlåsen den lige rammer hernede i bunden. Og jeg vil faktisk gerne have en lynlåstrykfod på. Nu sidder jeg her på en Pfaff Expression, og der er det trykfod nummer 4. Og så syr jeg så sådan en kandstikning, og lidt afhængig af stoffets type, varierer lidt, om det er en helt smal millimeter bredde, eller om det er en 2-3 millimeter som her. Og ind og vende med nålen nede her i hjørnet. Jeg har jo altså fliseline på mit stof nu, så jeg har også godt styr på det. Det er ikke sådan, at det vil give sig undervejs nu, når jeg syr. Så kommer jeg herop forbi skyderen, og fordi jeg har lynlåstrykfoden, kan jeg sagtens køre forbi skyderen. Holder med nålen nede, drejer rundt og syr ud. Sådan der. Så er lynlåsen nu sat fast på mit forstykke. Og så er jeg klar til, at jeg skal have min lommepose lagt bagved. Og den havde jeg jo lige kantet her. Og så har jeg mine hakker her på lommeposen, jeg lige placerer efter. Sådan her. Og så skal jeg nu sy en stikning rundt om lommeposen. Og der kan jeg da godt prøve her for ret siden at tænke, om jeg nu måske rammer. Jeg kunne selvfølgelig også bare vende om og så sy for mange siden. Så jeg kører rundt i min kald af lommeposen. Og jeg er sikker på, at jeg rammer, og jeg får et ensartet flow. Jeg tager lige og holder styr på dem her i top og bund. Sådan der. Og så syr jeg simpelthen en stikning, som bliver en pyntestikning fra bagsiden, rundt i kanten af min overlock. Så har jeg fået syet rundt om lommeposen i et fint, jævnt forløb, fordi jeg havde en god lineal at køre efter herom. Og det vil også sige, at når jeg skal sy lommer i begge sider, jamen sørger jeg for, at mine lommeposer er klippet ens og kantet ens, jamen så får jeg også to ensartede sømme på mit forstykke. Så egentlig er lommen her nu, men nu skal vi jo så have lukket sidesømmen. Så nu tager jeg mit rygstykke og lægger henover. Sådan her. Ret mod ret. Og så skal jeg nu sy en centimeter søm hernede igennem. Og der gør jeg det, at jeg lige flytter nålen ud til venstre.
fordi jeg skal hen forbi lynlåsen. Sådan her. Så nu kører jeg simpelthen med nålen ind i siden. Og så lukker jeg mine sidesøm af. Og her kommer jeg ned til lynlåsen, og jeg skal selvfølgelig være sikker på, at jeg får fat i lynlåsbåndet. Så jeg har alle lag her, forstykket, lynlåsen og bagstykket. Har styr på, om det hele fungerer herinde bagved, så kan jeg bearbejde min søm med overlock, eller hvad det nu skal være. Men jeg vil først være sikker på, at min lynlås ligger pænt herinde. Jeg har fat i lynlåsen, og jeg har den samme afstand hele vejen. Og vupti, så har vi faktisk lavet en lynlåslomme her ind i sidesømmen. Og det er en lynlåslomme, som er flad og ikke vulket, og når man kigger ind i tøjet, så hænger lommeposerne ikke og blaffer. Så super velegnet måde at få sat lynlåslommer i flistrøjer, frakker, bukser, joggingbukser, alle vegne. Så jeg håber, du har mod på at lave en rigtig fin lynlåslomme også.